What the fuck, man? What the? Dude. Bedre med dig. 100 millioner kroner med dig. Jeg kan ramme den der skraldespring. 100 millioner. Din mor er min skraldespring. Den er kilometer væk. Din mor. Tjek det der. Kom ham der, man. Han er sådan en nerdfix. Ham der, han kan ikke en fucking skide, man. Tjek det her. Yo, dude. Skraldespanden står så bare lige 20 meter i den retning.